My smoke here. Yeah. Bor I her? Nej. Nej, okay. Så skønt. Undskyld, bor I her? Ikke Christianita? Nej, jeg gør det ikke. Jeg er væk. Jeg peger væk fra jer. Imens jeg peger væk fra jer, må jeg stille nogle spørgsmål. Jeg er kulturantropolog. Selvfølgelig. Det er Christianita, der har bygget den her bro, er det rigtigt? Christiana har bygget den her bro? Ja, det tror jeg. Nej, det er ikke helt sikkert, hvordan den mener, der. Ja. Hvornår var den bygget? Kan du huske? Nej, der hele tiden. Nej, men den bliver ombygget for nogle år siden. Ja, men den har været der hele Ja, det har den været, ja. Det er rigtigt. Så det kan godt tænkes, der er på militærets tid, at den var her. Det har du helt rigtigt. Hvad handler det? Er det kunst? Er det kunst? Ja, det må det jo være. Ja. Nu vil jeg nogen, der er meget glad for den. Fuglene også regner med, at jeg er meget glad for den. Hvad siger du? Fuglene må også være rigtig glad for dem. Ja. Det er så skønt her. Det er en helt paradis inde i København. Ja. Politikerne kan forstå det. Har du Jo, det har jeg. Jeg er en kulturantropolog. Hvad siger du? Jeg er en kulturantropolog. Jeg kender nogen her. Nå, okay. Det er bare, jeg laver en lille videooptagelse for en blog. Jamen, det er fantastisk. Ja. Så hvad synes du, hvornår begyndte det at være et problematik for Pusher Street? Jamen, men det var jo faktisk i begyndelsen helt tilbage i 76, hvor at, man blev enige om, at junkierne ikke skulle være i Christiania. Det store, det er stærkt narkotika. Og ja til hashen. Ikke kokain eller noget? Nej, det er hårde stoffer, de er bandlyst, right. Ikke? Men det er hashen, som er legal. Altså, man ønsker jo i Christiania at legalisere hashen. Yes, det kan jeg sige. Legalisere, ikke bare dekriminalisering, men helt legalisere. Ja, i hele landet faktisk. Yeah. Det er det, man ønsker, ikke? Fra Christianias side, fordi at der er utrolig mange mennesker. Jamen, det er utrolig mange mennesker i hele landet, som ryger. Yes. Altså. Ja, jeg har optaget din stemme, mens jeg... Men ja, du kommer ikke på. Ja. Nå ja, men altså, det er jo bare et land med, at man kan sige, at det er jo... Det, som er problemet, det er jo, at det bliver kriminelt. Altså... At folk bliver kriminaliseret, og at der opstår kriminalitet. Det er jo det, som er det sørgelige ved det, kan man sige, ikke? Yes. Ja, det er... Det skete det samme i USA under Prohibition, hvis du kan huske, altså hvis du har læst en historie. I 1920'erne, det var en meget religiøs fundamentalistbevægelse i USA, der ville gerne komme af med druk, altså alt med alkohol, sprit og sprut og alt det der. Og så lavede det noget ind i forvaltningen, altså grundloven, der sagde,
en stor paragraf, der sagde, at det var forbudt nu. Og så kom mafien på plads, og så kom FBI'en på plads i to, siger den samme mønt. Ja, lige præcis. Og det er det, som sker. Altså, det er jo det, som er så tårt, eller faktisk. Og alle de ressourcer, som regeringen bruger. Ja. Men nu, hvad med det her, hvor er der så mange forskellige bander, der har med den forretning at gøre? Ja, ja. Men altså, du får jo ikke nedlagt de bander, før det der bliver legaliseret. Men tusind tak for din mening. Det var meget, meget intelligent. Tak. Meget diplomatisk. Det kan jeg godt forstå. Jeg regner med, det var det. Ha' det måde. Fortsat god dag, ja. Hej. Right.